Afstand lige under de 3 minutter til de 4 førende ryttere. De kommer her om et lille kort øjeblik. Senere bliver han stillet for en rigsret. Og marchen, nu kommer de. Det er med god humor. Der skal noget sikkerhed til. Der kommer de! Og de var et kvarter foran feltet? Dog ikke. Er det 3-4 minutter? Det alligevel være grundkæstdyr igennem svingene og sådan noget. Ja, for kan. Ja, det skal vi. Du er sikker på, at det ikke var cykelholdet? Det var det sandt. Ja, gider ikke til base mere. En hjælpecykel. Ja. Bliver du ved at tage? Ja. Så lige snart med pausen, så kommer de. Ja, det synes jeg. Og nu er der en, der kører ud derovre fra primanden, tror jeg. Der er ingen vej ved han. Der er en fikser. Nej. Jeg kunne godt forestille mig, at det kunne gå galt, hvis han kørte mod Black Mølle. Jeg mærker ikke, der er nogen, der stopper ham. Nej. Ej, det gør han ikke. Det gjorde han. Hvorfor kan der være nogen, der stopper ham? Det gør det også. Nu er der en politier der. Ja. Det gør han også. Den er 4, der er konstant. Ej, nu vælger du så for batteri. Jeg har 4 udbrydere. Vi har 2 minutter og 35 sekunder. 2 minutter og 35 sekunder er den officielle afstand mellem de 4 udbrydere og hovedet. Så kommer de. Kæmpe cykler, så den ene dyrere end den anden. Daniela Garmin. Holland. Britain. Og så er de ambulancen med også for en sikkerheds skyld. Og en over bagud der. Ja. Ikke blive til ventesal igen. Det fastslår afdelingschef i DSB S2 Pille. Det var det. Den bil, der kommer ikke flere.